Det her ser fandme sort ud. Alle kommer til at blive svindlet. Også dig. De dumme svindlere kommer til at udgive sig for at være banker og myndigheder. Og så beder de dig om at overføre penge. Det vil de jo aldrig gøre. Aldrig. Så smæk på. Eller lad være med at klikke, hvis du får sådan et opkald eller mail. Ja, det gælder også dig, snuttehane, du.